Halløj alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag har vi den rigtige kylling med. Hej kylling, Halløj. hvordan går det? Dårligt. Nå, hvorfor det? Du har min bror i hånden. Ja. Og vi skal vise jer de bedste metoder for at blive rig på i Freakyville. Sidste video viste vi en masse forskellige metoder, men i dag har vi skåret det ned til de 3 absolut bedste, som vi selv bruger hver dag. Det var godt. Metode nummer 1. PvP-minen. Den første metode er selvfølgelig PvP-minen. De fleste af jer kender den allerede. Den ligger lige ved fiskesøen og resetter hver 50. minut. Her kan du finde op til 5 hele DB's, hvilket er ret sindssygt. 5 hele, ikke halve. Kylling, hold din kæft. Nå, Men husk, det er et PvP-område, så du risikerer at miste alt, hvis du ikke passer på. Metode nummer 2. Kits. Den anden metode er super simpel. Køb kits. Freakyville er lidt pay to win, og ja, det er jo fair nok, de skal også tjene penge. Men hvis du har kits, så sørg for at claime dem hver dag og få dem sikkert ind i din celle. Det er en stabil måde at tjene penge på, uden for meget risiko. Metode nummer 3. støvsuge. Nemlig kylling. Støvsugemetoden. Støvsugemetoden er klart den vildeste, men også den farligste. Du skal enten finde en jumperbande eller lave din egen, og så gå efter at jumpe, dræbe en vagt. Hvis det lykkes, får du både et vagtkill og alt vagtens gear. Og hvis det går helt perfekt, kan du også snuppe loot fra andre spillere. Det er faktisk sådan, mig og Kylling har tjent flere stacks DB's ret hurtigt. Det ser sådan ud. Hvis I vil have flere af guides, ligesom den her, så smid et like og subscribe, og skriv en kommentar i kommentarfeltet. Vi ses i næste video. Subscribe!